Vi kommer på Kapper YT 2010, og første episode og anden episode kommer på Magnus på Pølsehallen, og tredje episode kommer på Lav Giraffe. Og så kommer John bliver det ved, så det kommer kun 6 episoder, og så bliver det ved indtil det går 6 episoder. Amen. Ja. Kommer snart på YouTube. Det første afsnit kommer på Kasper YT 2010. Og så ham den anden spasser. Han har sagt det nu. Den kommer, hvis den får 3 likes. Og monster tænker jeg det bedste. Traileren til filmen. Det sorte hjerte. Åh nej! Ikke mig! Jeg er ikke god, nej! Jeg er ikke god, nej! Jeg er ikke god, nej, min ven! Min ven! Yeah! Jeg er svælderen til denne her. Se. Så, like, her subscribe. Laura, hun spiller en, der hedder Emma. Jeg spiller en, der hedder Jack. Og hvad hedder jeg? Du er bare en morder, du. Men, vi skal ikke have noget navn. Jo, jeg skal det. Jeg har ikke hørt Bob. Okay, Blod Bob hedder du. Nej, hvad, nej, jeg Bob. Hvad hedder serien? Den skal hedde Det Sorte Hjerte. Men okay, jeg sagde traileren til Den Sorte Hjerte. Okay, så ses vi. Like og subscribe. Hej.